Så vil jeg fortælle lidt om vores sæber. Det her det er vores små håndsæber, som er produceret i Marseille på et sæbekogeri inde i Marseille by. Og vi importerer dem selv. Det er ægte eteriske olier, der er blevet brugt. Det er derfor, de også har den her farve, som de forskellige typer har. Duften kan jeg desværre ikke vise jer, eller den kan du ikke få lov til at fornemme. Men du kan forhåbentlig gætte dig til det. Marseille-sæbe er lavet på olivenolie, og den rene Marseille-sæbe ser sådan her ud. Grunden til, at de andre de er lyse, det er fordi solen har falmet dem en lille smule. Men som du kan se her, så står der 72%, og det betyder, at der er mindst 72% olivenolie i. Det har Napoleon faktisk bestemt, og det er en garanti for dig som kunde, hvis sæben skal kaldes Marseille-sæbe. Så har vi Provinci, som er en sæbe, man sætter på et spyd. Jeg skal nok vise det senere hen i videoen her. Der findes to forskellige typer. Der er et spyd, hvor man sætter den på, og så twister man den. Det hedder klik, så sidder den fast. Der er også sådan den, vi har, som er et spyd, hvor der så er en skrue for enden. Vi har sæber til begge typer, men vi har kun det ene type spyd. Det skal jeg nok vise jer. Så har vi fåremælksæben, som består selvfølgelig af fåremælk, men også af olien fra en tjærenød. Den er meget fed, meget lækker, og den er anvendelig i brusekabinen, fordi den har den her praktiske snor. Marseille-sæben har vi også i en udgave her, større stykke, med ægte citron. Jeg siger bare, pas på, fordi den er stærkt vanedannende. Der er rigtig mange kunder, der er super, super glade for den her. Man føler, man står inde i citronlunden med den. Så har vi Aleppo-sæben, eller rettere sagt sæben fra Aleppo-området i Syrien. Syrien er kendt for at lave sæbe, og har gjort det i flere tusind år. Og den bliver lavet på samme måde stadigvæk. Den bliver lavet under åben himmel, og står så tørre i store tårne, i sådan nogle lader uden vægge. Man kan få dem i forskellige procenter, og det som er fedusen, det er, at der er selvfølgelig olivenolie, det er basen af olivenolie, men så bliver der tilsat lavebladsolie. Og i den her, der er der 5% lavebladsolie. Den her, der er der 20%. Så har jeg den her op, som er en rigtig luksussæbe med 40%. Og lavebladsolien gør, at den renser din hud og hjælper din hud med at regenerere sig selv hurtigere. Det betyder, har man tendens til et meget, meget tør hud, irriteret hud, psoriasis, eksem, hvad ved jeg, så er den her med 20% lavebladsolien simpelthen bare sagen. Den hjælper dig med at holde din hud rigtig lækker og dejlig. Har du normal hud, som jeg har, så er den her alt rigeligt. Men man kan tydeligt mærke en forskel på, at huden ikke tør ud, men huden bliver ved med bare at være lækker, selvom man ikke bruger lotions og alt muligt andet. Aleppo-sæben findes også i en variant med snor til brusebadet. Så har vi her en saltvandssæbe. Det er en sæbe, som bliver lavet på et lille svensk sæbekogeri, som laver specielt til os, fordi den kan skumme i saltvand. Det er der mange sejlere, som er ret glade for, når man er ude at sejle hele sommeren. Så kan det godt være en god idé. Til sidst vil jeg så lige vise det her spyd, som ser sådan her ud. Den har du måske set i Frankrig. Den bliver brugt på skolerne og er ret praktisk, fordi man ikke kan kaste rundt med sæben, og sæben sidder fast. Og den er altså nem at skifte med den her skrue, som man så kan sætte på. Har du set videoen på YouTube, så må du bare komme forbi og sige, at du har set vores video på YouTube, og så får du et stykke fransk håndsæbe som tak for hjælpen.